Undtaget mega som i showcase. Lavet af Emil, og som bliver tak fordi I så med. Subscribe hvis I vil have mere, og like hvis I vil have folkens. Det er Minimovies her. I dag skal vi spille Until. Det er dem spil på Steam, det er meget sjovt, og så skal vi tjekke ud. Det der kaldes Mega Zombie. Jeg har dræbt 31 af dem, men jeg har så ingen skud til min pistol. Det er en bandage. Så. Ja, vi spiller nattetid nu, så det er nok bedst, at jeg bruger min night vision. Det er grønt, men jeg kan se om natten. Der kom nogle nye ting, når som bliver dør i 3.0. Eller faktisk 3.11.2.0 nu. Men jeg kalder det bare 3.0 eller bare 8. Det ved jeg ikke. Men jeg også lige det der sted ud om ellers har jeg aldrig ved nok af den i hvert fald ikke min det er alles pack, hvad har vi? Har vi overhovedet noget? Yeah! Den giver rimelig meget plads. Mabel Strike. Sådan en gun har vi. Okay, der var vist ingen skud her. Lad os lige den der. Så er dig der. Der er skud i dig. Det er mange, men kan i hvert fald ikke dræbe mega som en med den her. Den her kan jeg. Men vi kan ikke dræbe mega som vi med kun 12 skud. Det kan vi bare ikke. Det er umuligt, fordi jeg er rimelig meget ud. Men jeg tog granater og militænger. Så ja. Vi går bare til det nu. Så må vi ind øverst. 8 som det hedder. Scope hedder det. Det er ting. Skal du holde højre klik nede for. Okay. Et skud. Den her gang. Jeg har mistet alle mine ting og sådan noget. Vi ses næste gang. Vi stopper ikke videoen nu, men ses næste gang til at vi spiller det. Nu, jeg skal lige vise jer mine maps her. Jeg har Canada. Så har jeg Miner City, det har jeg selv lavet. Det er ikke så godt endnu. PI, den vi spiller i. Og Smiley Land. Det er et download. Kan man vælge Easy, Normal, Hard og Gold. Så kan vi lige, vi har lige mistet alle vores ting, det var ikke så fedt, men workshop her, så kan I edit vores maps her. Så skal jeg lige vise jer Miner City. Jeg skal ikke lave noget på det, så kan jeg vise jer det. Okay, her er det min by. Det her det er byen. Heroppe bliver jeg bygget sådan en flyvende ø, men det er ikke lige noget. Og der er det rimelig pinligt, men det er ikke så godt med min. Det skal jo passe med det hul heroppe, og det glemte jeg. Ja. Okay. De firkanterne. De der firkanter. Det er items. Sådan nogle der, det er zombier. Store firkanter, det er biler. Og de der folk, det er der, hvor man kan spawne. Jeg vil lige finde min mine, og jeg har nemlig lavet en mine her.
Men det er sådan så, jeg har lavet sådan en, jeg har gravet ned med den her, og så har jeg taget laver, eller hvad den hedder. Så har jeg så sat boulders ovenpå, når jeg har gjort. Alle de der ting, det er fordi zombier kan gå, så kommer de. Stige op, så har jeg sat en seng herinde. Ja, det skulle vist gerne være et bord. Det er vist bare en fejl. Undskyld for det, men workshop det er rimelig fedt. Fordi der kan du lave dine egne baner og spille dem. Eller give dem til dine venner. Jeg har faktisk også lavet en bunker hernede. Alle de der rummer, jeg har sat stiger og sådan. Og sådan exit, og det var vist bare det, jeg skulle fortælle jer. Ja, eller dig. Det kommer ind på, hvor mange nu er. På mine hylder har jeg ingenting, for jeg har intet på mig. Det er rimelig sejt, faktisk. Du har noget på dig, kommer det deroppe. Noget af. Og jeg vil også starte sådan en serie, hvor jeg spiller det inde på Smileyland her. Der er jeg også kommet rimelig godt i gang, men jeg starter forfra. Og det er vist bare det, jeg skulle sige. Ses igen! Content Mega som i showcase. Lavet af Emil og som bliver tak fordi I så med. Subscribe hvis I vil have mere, og like hvis I synes det var en god video. Ja, det var så en lille showcase af Mega Zombie i spillet Unturned. I kan få det på Steam. Og det er et rimelig sjovt spil. I kan så ikke spille creative mode eller noget, men det er stadig sjovt. Og ja. Yeah. Tak fordi I så med, og I må subscribe, hvis I gerne vil følge med på den her kanal Minimovies. Og I må gerne like, hvis I vil have mere content. Og i kommentarfeltet må I skrive, hvis der er noget andet, I synes, jeg skal gøre på min kanal. Tak fordi I så med.